Har du sat den i gang? Tryk nu på... Nej, terningerne, de er fede. Tryk nu på... Terningerne, de er fandme fede. Dem skulle du ikke sige noget til, Louise. Sådan. Tryk nu på... Jeg tror, vi kommer til at sige. Du må ikke køre hende ned. Kig nu for hende, for helvede. Ej, jeg har det meget dårligt. Ej, jeg har det dårligt. Jeg er så ked af, at den her video, den ikke helt giver billedet af. Ej. Hold da kæft. Slap da af, Louise. Slap af, så står det her heller ikke. Nej, roligt. Tog vi lige kanten der. Det er stadig for tidligt. Hvad er det første gear nu? Ja, det tror jeg lige. Højst sandsynligt. Nej, der kommer ikke nogen. Nej. Ej, hvor er det vigtigt. Det er great. Du skal have den helt over. Gav jeg kunne se speedometer lige nu. Ej, nu du må ikke gøre sådan, det må man ikke. Det er bagstiveren, det kører bil, det er helt galt jo. Kør nu, tryk på speederen. Nej. Man kan ikke skifte gear før, man kommer op fra det. Det er den bedste køretime i hele verden, ja. Jamen, det smager så meget, at køre med... Det forstår man selv. Ud og køre med de skører. Du kan eventuelt rette på den. Nej. Den er station her. Den her bil er kun købt til én højde. Sjov nok lige Thomas. Det var sgu da heldigt. Den passer lige til med. Det går da fint. Ja. Prøv lige at smile til kameraet. Har I alle sammen lemmerne siden i de rigtige steder? Lemon? Har du lemmen siden i det rigtige? Nå, jeg tror at lemon, jeg vidste ikke, om du skulle til en gang body tequila et eller andet underligt. Ikke så meget julespænd den her gang. Din skulder, den er ikke engang gået af led, jo. Helt seriøst, min skulder, den var død, mens jeg lå og sov. Hvad? Jeg vågnede op, så skulle jeg ikke bevæge den. Og så blev jeg... Er det den, der har været? Ja. Nej, det er fordi, jeg lå ovenpå den, tror jeg. Eller læge ovenpå den, hvad fanden det hedder. Og det der med... Det der med... Så er det rigtigt. Og bøje ligge og ligge på. Jeg er så grøv ligeglad. For hvor mange år var de havde været gift? Jeg siger lagt og lå. Hvor mange år var de havde været gift? Undskyld. Nej, det er ikke lang tid. Det er heller ikke lang tid siden. Langt siden, at det har været muligt at blive gift for lesbos. Lige så snart det var, der blev vi gift. Så kan jeg lige... Sådan et par betonlæber der. Ja. Det ligner vi ikke også til nogen. Jo. Nej. Det er altså bare ikke for at sætte min bakkier, når jeg sidder i bakkier. Du skal bare lade med anden del af Louises køreprøve. Der var politiet om bagved nu. Nej. Jeg har lige op. Nej, jeg kan ikke. Okay, han så tæt på. Nej, jeg kan ikke. Hey, jeg vil helt vildt gerne filme, hvis der brækker dig. Det mener jeg. Så får jeg Pulitzer Prize. Nu holder jeg forkert. Nej, du skal bare spille ordentligt op. Spil ordentligt op. Han kan ikke. Kom, er du klar? Der er snart gul. Der er gul nu. Spil op. Kom. Nej, det skulle man aldrig. Det var vigtigt. Nej, hun holdt den i live. Hun holdt den i live. Hvorfor for satan? Nej, roligt. Nu kører I først. Nej, roligt. Du bliver nødt til at blinke, at du gerne vil. Kør, stakker. Nej, nu skal du. Stakker. Nej, jo. Kør nu. Jeg prøver lige på at få dine øjne, når vi... Nej, dem skal du ikke få med. Det er jo skældet for det her. Hvor er det her great? Hvad er det?
Jeg har også dig med, hvor du griner som en lille pige. Nej! Ja. Det gider jeg ikke, det. Har du lige forstået? For satan! Så er det godt. Hvis du sender, så skal du over i den anden bane. Gør det hurtigere! Ikke hurtigere eller langt! Hurtigere eller langt! Dilo! Dilo! Nej, okay, jeg kan ikke holde til det. Hvorfor siger jeg så noget til? Fuck, I er nede. Det var fedt, det der. Jeg vil have tudet lige nu. Jeg vil have tudet. Er det McDonald's, vi skal på? Ej, hvor er det fedt. Nej, de er ved at lave om. Burger King tager for lang tid. Ej, hvor er det godt, det der. Ej, jeg bakker. Igen, du skal skynde dig overhale. Hvem er ret at dreje en for? Det er faktisk være langt vi finder ud af lige om lidt, om det passer, det der. Jo, det var langt forbi. Hej, bror. Det var i dag, jeg skulle dø alligevel. Jeg har lyst til det lige til. Husk, du skal lige holde tilbage for det, der kommer derovre. Sådan, kør nu. Nej, sgu da. Jo, du skal overhale nu. Det er det venstre sving i fuld skrig. Ja, det er på vidt. Det er verdens bedste video, det her. Nej, vi går ind. Vi kan ikke køre rundt i drive-in. Det er lidt for den her vogn,